this is quite peculiar. Den sidder. Den billige Kina tripod sidder. Succes! Nå. Hej derude. Den her video, den kommer fordi, at jeg ved ikke, hvad du hedder rigtigt, men du hedder Tour de France på YouTube, og du har set alle mine videoer her i løbet af de sidste par dage, virker det til, og har skrevet nogle rigtig fede kommentarer. Tusind tak for det. Tak fordi du gider at se mine videoer, og jeg er super glad for at høre, at du føler, at du får noget ud af dem. Det er jo hele meningen med dem. Du har stillet et spørgsmål, eller sådan kommenteret, at du mangler lidt et sted i min historie. Jeg har jo lavet den her video, hvor jeg forklarer lidt om, hvordan jeg har vendt mit liv om og alle de her ting. Og der siger du, at du savner lidt historien fra, jeg har læst mine to uddannelser. Og så ligesom, hvor kommer interessen for iværksætteri fra, og hvordan kom jeg i gang med det? Og det kan jeg meget, meget hurtigt svare på, så det tænker jeg, det kunne jeg lige så godt gøre med det samme, når nu du alligevel sidder og er i gang og mangler det her brudstykke af min historie. Interessen for iværksætteri har jeg sådan set altid haft. Jeg kan huske rigtig mange ting fra min barndom, hvor enten har der været tegn på, at det var den vej, jeg skulle, eller også har jeg direkte været bevidst om det. Mine forældre har altid været selvstændige begge to. Eller ikke altid, men så længe jeg kan huske i hvert fald. Min far har været med til at lave det, der hedder Implement Consulting Group i dag, som er et af Danmarks største konsulentfirmaer inden for sådan noget management consulting. Og har brugt rigtig meget af sin karriere på det. Har været iværksætter på den måde. Han var en af de første fire, og med til at starte det. Og min mor har haft sit eget sådan en lille enkeltmandsfirma, hvor hun har oversat tekster for folk og sådan lavet sådan noget tekstarbejde i det hele taget. Skrevet interviews ud, hørt interviews på bånd og skrevet dem ud og sådan nogle ting. Så jeg har været meget vant til det der med iværksætteri og selvstændig og sådan nogle ting. Så derfor tror jeg meget naturligt, ligesom andre børn kigger på, hvad deres forældre laver og siger, det vil jeg også lave. Så sagde jeg altid, når jeg blev spurgt i skolen, at jeg også ville være selvstændig. Eller konsulent, sagde jeg også nogle gange, fordi det var det, min far var på det tidspunkt. Så på den måde har det ligesom altid ligget der. Og som jeg forklarede i det interview, der også ligger her på YouTube-kanalen, hvor jeg var inde hos Station København og blev interviewet, så har jeg altid fået at vide af min lærer i folkeskolen, at jeg havde et problem med at indordne mig, hvis jeg fik stillet en opgave. Altså, der var så stor forskel på, hvis jeg blev stillet en opgave, hvor det ligesom var forudbestemt, hvad jeg skulle lave opgaven om. Altså emnet, hvis nu det var en stil for eksempel, jeg skulle skrive en stil om et bestemt emne, som de havde bestemt forhånd, så blev den ikke særlig god. Hvorimod, hvis jeg fik stillet en fristil og kunne skrive om lige præcis, hvad jeg havde lyst til, så blev det skide godt. Og sådan var det hele tiden, at hver gang jeg havde sådan nogenlunde frie tøjler til selv at bestemme, hvordan tingene skulle foregå, så fik jeg lavet noget, der var altså exceptionelt godt i forhold til de andre i min klasse, og i forhold til, hvad jeg ellers lavede. Og når jeg fik stillet en opgave, hvor der var sådan nogle rimelig fastsatte rammer for, hvordan jeg måtte løse opgaven, og inden for hvilke emner og sådan nogle ting, så klarede jeg mig ikke særlig godt. Altså, så var jeg bare ikke interesseret i det, så gad jeg ikke at engagere mig i det, fordi så kunne jeg ikke selv få lov til at bidrage med mine egne idéer. Og jeg tror, at det, at jeg har fået det at vide igennem min barndom af lærere og forældre og sådan nogle ting, har gjort, at jeg ligesom hele tiden har haft det i baghovedet, at jeg kan kun gøre det godt, hvis jeg selv bestemmer, hvad jeg laver, og hvis jeg er min egen chef. Og det er nok bare sådan, jeg er, tror jeg. Altså, så det er egentlig der, hvor interessen kommer fra. Den har egentlig altid haft. Men man kan sige, at den her periode, som jeg fortæller om i videoen, min historie, hvor jeg fortæller om dengang, hvor det ikke gik så godt for mig, og jeg klarede mig ret dårligt, der glemte jeg måske lidt, at det var det, der egentlig var min sådan, drøm, eller det var det, jeg gerne ville. Og det var faktisk så, da jeg begyndte at studere, at jeg begyndte at tænke over de her ting igen, og tænke over, nå jamen, det var egentlig den retning, jeg gerne ville i. Jeg ville jo faktisk gerne lave min egen virksomhed.
Og det blev min motivation for at klare mig godt på studierne. Det var jo bedre, at jeg klarer mig, jo mere at lære om økonomi og virksomhedsdrift og marketing og alle de her ting, jo bedre kan jeg være, når jeg så kommer ud og kommer i gang med min virksomhed. Og hvordan jeg så kom i gang med det, det var en løbende proces. Altså jeg prøvede faktisk at starte alt muligt andet op. For det første skal jeg lige sige, den første virksomhed, jeg nogensinde havde, det var faktisk i gymnasiet, hvor jeg havde et mobildiskotek, hvor jeg tog rundt og spillede til fester og satte udstyr op, og så var jeg DJ og satte musik på og havde lysudstyr og havde røgmaskine med og alle sådan nogle ting. Så der var jeg meget sådan til folks 18-års fødselsdage og skoleafslutninger og alle sådan nogle ting, sommerfester. Var jeg rundt og være mobildiskotek der. Så det var faktisk min første sådan erfaring med det. Og allerede dengang, der havde jeg faktisk mange planer om, at det mobildiskotek, det skulle udvides til, at vi skulle udleje udstyr til skoler, for eksempel, der skulle holde fest, og vi skulle udleje udstyr til diskoteker og sådan alle mulige andre ting. Så jeg tror altid, jeg har haft det der mindset med sådan at forretningsudvikle og hvordan. Altså jeg vidste allerede dengang, selvom jeg var, tror jeg, jeg været 14, da jeg startede det her mobildiskotek. Og der vidste jeg godt allerede der, at det der var sjovt, det var ikke at tage ud til fester og spille. Der hvor pengene lå, det var, at jeg kom ind hos nogle store kunder, som var festivaler eller folk, der holdt større arrangementer, hvor de skulle leje en masse udstyr og så kunne levere udstyr til dem. Så begyndte jeg faktisk at arbejde på allerede dengang, trods at jeg slet ikke havde udstyret til det. Og jeg prøvede at få nogle aftaler hjem med nogle andre, der havde udstyret, så jeg faktisk kunne leje deres udstyr ud til andre og sådan nogle ting. Og det lykkedes aldrig rigtigt for mig dengang, men det er bare for at sige, at jeg tror altid, at jeg har haft det her mindset. Og det har passet utroligt dårligt ind i skolen. og derfor har jeg måske haft det lidt svært der. Men den måde, jeg så blev iværksætter på, det var det, jeg var i gang med at fortælle. Nu har jeg lige ud af sidespor. Det var jo, at da jeg var færdig med min uddannelse, eller næsten færdig, så skulle jeg have en praktikplads. Og jeg vidste jo godt, jeg havde jo ligesom fundet ud af undervejs, at jeg gerne ville være iværksætter, så derfor søgte jeg ind på Amino. Fordi jeg så havde opdaget Amino, fordi jeg havde siddet og søgt på iværksætteri på nettet, og havde opdaget det som forum, og så tænkte jeg, jamen, det må jo være det bedste sted at søge ind, hvis man gerne vil lære noget om iværksætteri. Og så gjorde jeg det, og fik en praktikplads derinde, og fik rigtig godt indblik i, hvordan man så driver en virksomhed, og begyndte at lære en masse om det. Og så kom jeg til at arbejde med Amino Virksomhedsbørs på et tidspunkt. Og så var det, at jeg snakkede med Torborg og Nikolaj, der har Amino, om det var muligt at købe mig ind i det projekt, og ligesom, at vi kunne gøre det til en selvstændig virksomhed for sig selv, i stedet for det var en afdeling under Amino. Og så gjorde vi det, og så blev jeg iværksætter på den måde. Inden da havde jeg så sammen med en kammerat, faktisk ham Christian, som er salgschef eller produktchef i Saxis. Vi har prøvet at starte flere projekter op, mens jeg arbejdede i Amino som forretningsudvikler. Fordi jeg havde så travlt med, at jeg ville gerne starte et eller andet op. Og vi prøvede nogle forskellige ting. Vi prøvede at starte noget op med noget kaffe, hvor vi gerne ville importere sådan noget, et bestemt mærke af kaffe, vi havde fundet i udlandet, som vi mente, vi kunne markedsføre på en bestemt måde herhjemme. Og det blev aldrig rigtigt til noget. Så prøvede vi at lave en online portal for folk med kæledyr. Og der nåede vi heller aldrig længere, end at vi investerede en masse penge i det. Vi hyrede en freelance-udvikler fra, hvor fanden var det, han var fra? Det var sådan et eller andet Iran eller sådan noget. Han sad nede i Iran, og vi sad og kommunikerede med ham sådan på Skype og sådan noget. Og det smed vi da alligevel 10.000 kroner efter, eller sådan noget med tiden. Sådan hver måned smed vi nogle 1.000 kroner efter ham der udvikleren der sad og udviklede på det. Men vi fik aldrig lanceret. Vi havde en masse planer om, hvordan det skulle køre, og hvad der skulle være, og services og produkter og sådan noget. Og var i fuld gang med at bygge det. Men vi fik så aldrig rigtig startet derop, og så begyndte det her Amino Virksomhedsbørs at tage fart og så videre. Og så ansatte jeg jo faktisk Christian til Amino Virksomhedsbørs teamet, fordi jeg vidste, at han var en, jeg gerne ville have på mit team, når jeg skulle lave virksomheder. Der havde jeg jo så snakket med Torborg og Nicolaj om det her med at lave det til en virksomhed for sig selv. Ja, hvad
fanden prøvede vi ellers? Så havde vi en meget lille smule gang i også sådan noget mobildiskotek, eventbyrå-agtigt på et tidspunkt. Og det var fordi Christian havde fundet nogle gutter, han arbejdede sammen med, som han havde lavet deres hjemmeside, fordi han sad og arbejdede som freelancer. Og de var så sådan nogle, der også havde sådan en mobildiskotek, og de ville så gerne gøre det større til sådan en webbyrå. Og så snakkede han med mig om det, fordi jeg havde erfaring med det jo. Og så havde vi en masse planer for det også. Så kom jeg lidt tilbage i mine gamle planer, jeg havde haft med min egen mobildiskotek dengang. Men det fik vi heller aldrig nogensinde sat gang i. Og det er egentlig, tror jeg, fordi vi ikke sådan rigtig vidste, hvordan vi kom videre. Og det kunne vi jo så få at vide, når vi arbejdede med Saxis-projektet, fordi der arbejdede vi sammen med Nicolaj og Martin, og dem kunne vi jo så spare med. Og når vi ligesom sad fast og ikke vidste, hvordan vi skulle komme videre, så kunne vi så spørge dem. Og det har hjulpet ekstremt meget. Så det vil jeg også råde alle andre unge til, som skal i gang med, eller hvis de sidder fast, så spørg en masse etablerede iværksættere. Det er til at finde deres kontaktoplysninger som regel. De har som regel en eller anden hjemmeside. Torborg har en, der hedder, jeg tror bare den hedder torborg.dk, hvor hans mail står, hvor du kan skrive til ham, og han plejer at svare på alle de mails, han får. Så husk at spørge om hjælp af et råd, jeg vil komme med, fordi det har jeg i hvert fald kunne mærke. Det er først efter, at jeg har haft nogen, der kunne hjælpe mig med det, at jeg sådan virkelig har kunne rykke et projekt, som var Saxis-projektet. Men så jeg håber, det var svar på dine spørgsmål, og at ligesom udfylde det her hul i min historie, som du manglede. Jeg tror egentlig altid, at jeg har vidst, at jeg skulle være iværksætter, eller i hvert fald har haft lyst til det, og haft en idé om, at det var sagtens en ting, man kunne blive, og at det kunne sagtens lade sig gøre for mig at blive iværksætter. Fordi jeg har set mine forældre være det med succes. Så det var det. Jeg håber, at det var det svar, du håbede på. Og hvis du har nogle andre spørgsmål eller andre kommentarer til mine videoer, eller til hvad jeg ellers kunne fortælle om, så må du meget gerne komme med det, fordi jeg fortæller meget gerne. Min mission med det her er jo sådan set bare at inspirere og motivere andre til at komme i gang med deres drømme. Så hvad end jeg kan fortælle for at hjælpe med til det og skubbe lidt på jer, der sidder derude, så kom endelig med det, så skal jeg gerne snakke om det. Kan du have en god weekend? Hej!